Det er tidlig morgen, og jeg står her foran Virum Gymnasie. Her skal jeg ind og overraske Magnus Hilding Nørkær, som har vundet Smukfest spotkonkurrence og dermed også 100.000 kroner. Men Magnus, han ved det ikke endnu, så nu skal jeg ind og se, hvad han siger til det. Kom. Det her op er min klasse. Han er historien. Hej så. Hej. Kom indenfor. Tak. Har I en Magnus Hilding Nørkær i den her klasse? Det har vi i hvert fald, det sidder lige herovre. Magnus. Magnus, du har vundet Smukfest spotkonkurrence og 100.000 kroner. Hold nu kæft. Nå, jamen... Hvad så? Hvordan har du det? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det var en drøm, der gik i opfyldelse. Ja. Du har knoklet rimelig meget på den. Har du ikke en skide flot spot, du har lavet? Tak. Har det været hårdt at lave? Jamen, altså, jeg har brugt... jeg står til et hele februar måned for det. Hvordan har du det? Jeg ryster helt virkelig. Jeg ved ikke, hvad... det er for vildt. Hvad skal du bruge de 100.000 på? Jeg vil godt på et filmhøjskoleophold i Ebeltoft på den europæiske filmhøjskole. Det koster cirka det, så det er meget godt. Det er fantastisk. Har du været spændt på at høre afgørelsen? Ja, jeg har ikke sovet en eller anden stund. Det er jo fantastisk. Ja. Jamen, ses vi på Smukfest så? Det gør vi i hvert fald. Tusind gange tillykke med det, Magnus. Tak. Det er virkelig fortjent. Det er et fantastisk spot, du har lavet. Tak. Okay.